Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Mikkel på min YouTube-kanal, den Mikkel på togtur. Vi så lige et pokertog mod Åstorp, som ligger mellem Helsingborg og Hässleholm i Sverige. Jeg står af ved en ny station, Bilsholm, eller ny, det er en ny, men jeg har tidligere haft stationen før. På en strækning mellem Åstorp og Malmø, der er der kommet en ny station, altså en strækning har været der lang tid, men der har også været stationer med nogle af dem lukket i gammel tid, ligesom i Danmark. Nu er der åbnet 5 nye stationer på strækningen. Men jeg vil ønske jer alle sammen et godt nytår. Og så ses vi igen i 2023. Og i dag har jeg været på tur i Skåne. Så i 2023 kommer der også til at være nogle videoer derfra. Men jeg håber, I får en fantastisk nytår. Og så ses vi igen i 2023. Det er godt. Hej!